Morgen, venner. Jeg håber, I har sovet rigtig, rigtig godt. Camilla og jeg er lige på vej i skole. Og intro! Så velkommen tilbage. I dag der har jeg 6 timer, så det vil sige, at jeg har fri klokken 13.20. Og så skal jeg op til min mormor og slå græs ved hende bagefter. Og ved min mormor, så skal jeg ned på Davidsen og blande selvslik, fordi at der har de 100 gram for 6 kroner i dag. Og så skal jeg bare fucking derned, og så æde noget. Gik jeg her med min mor og Sille i går. Der kom vi faktisk til at snakke om, at jeg tror faktisk, jeg har fundet den allerhurtigste vej op til skolen. Det tager kun, hvis jeg går hurtigt, så tager det et kvarter. Og der er, jeg ved ikke, 1,5 kilometer og sådan noget. Jeg ved ikke, om det er hurtigt eller langsomt. Jeg ved heller ikke, om der er 1,5 kilometer. Nå, vi har lige haft biologi. Eller vi har stadig biologi. Og vi sidder bare herude i gårdhaven og bare chiller, fordi at vi lige har haft quiz, som I nok så lige før. Og det er sidste gang inden sommerferien, så vi må bare sidde herude og chille. Hej, Ruben. Jeg tror lige, Robert, han har noget at sige til jer. Og til Mr. Dotted Dude, det er ham, der har lavet min musik, der er i baggrunden lige nu. Jeg er lige på vej hjem fra skole, og I kan se Dale FIFA Gaming i baggrunden. Jeg skal bare hjem med min taske, og så skal jeg... Og så skal jeg over til min mormor. Og så skal jeg over på Davidsen og have noget slik. Så jeg er lige lidt stresset, fordi her i de sidste 2 timer, der har vi bare arbejdet på synops, og den skulle bare være færdig, og vi manglede at lave 2 hele sider af disposition og sådan noget. Det var mega forvirrende. Så vi havde lige lidt travlt her til sidst. Jeg har fandme været en let time i dag. I de første 2 timer, der havde vi biologi, som I så tidligere, hvor vi ikke lavede en skid. Og i 3. og 4. time, der havde vi fysik. Det var også mega let, fordi der skulle vi bare sidde og lave projekt. De sidste 2 timer, der skulle vi bare lave projekt igen, og det var så synops, som der skulle være færdig. Det var lidt stress, men det gik fint nok til sidst. Faktisk lidt træls, jeg har min solbriller i dag, fordi så skal jeg knibe mine øjne så meget sammen, for jeg kan se ordentligt. Klokken den er snart ved at være 8, og vi har lige spist, eller ikke lige og lige, men jeg har siddet næsten siden fra da jeg kom hjem og spille GTA, fordi jeg skulle have de nye biler. Det er ikke fordi jeg skulle, men fordi jeg synes de var mega fede, og jeg gad godt have dem. Og jeg sidder lige og spiller med Stefan lige nu. Vi sidder bare og hygger. Min lille står, hun har lavet is til dessert, så det glæder jeg mig rigtig meget til. Og jeg har fået 4 nye t-shirts. Jeg synes faktisk de er meget fede. Fuck, jeg har egentlig nice øjne lige nu. Jeg synes lige, I skulle se min nye bil. Jeg har også købt sådan en med 6 hjul. Det er faktisk fucking awesome. Den her bog her, den har jeg fået af min bedstefar, som døde i februar. Han gav mig en bog med møntsamling, som han har samlet på i over 40 år. Og er der selv nogle 20'er og sådan noget, sådan nogle, men det skal være sådan nogle sjældne nogen med alle mulige forskellige mærker på. Og det er sådan min hobby-agtig, eller hvad man kan kalde det. Og jeg har også fået sådan en anden ting her. Det er en 1-krone seddel, og så har jeg selv sat en 1 dollar i. Den er ikke så meget værd, men den bliver meget værd, når den bliver ældre. Så der, det var faktisk mit karate diplom, som jeg fik, da jeg gik fra hvid bælte til gul bælte. Jeg regner med, at jeg skal have en hel skov hængende her. Og så vil jeg også gerne have mine bælter hængt op her. Fordi at, hvis jeg får orange her, så har jeg jo 2 bælter til over, så jeg gider ikke have, at de bare ligger og flyder.
Jeg kan lige så godt hænge dem op. Jeg tror, jeg bliver nødt til at lukke den ned for i dag. Klokken den er 8:30, og jeg skal til at redigere, og jeg skal lægge den op, og jeg skal spise is og alt muligt. Men så godt, og husk at like videoen. Husk at dele med dine venner, og husk at kommentere. Men vi ses i hvert fald i morgen, gutter. Ha!